Jeg var så heldig at få fingrene i den her dejlige trommemaskine fra Rhythm fra Acetone, før det blev til Roland. Ja, den er helt tilbage fra 67, tror jeg, og lyder ufattelig fedt. Altså, den har 16 forprogrammerede, pænt ubrugelige rytmer. Så man kan høre noget bossa eller tango, hvis man har brug for det, eller noget western, ting til westernmusik. Det, der er fedt ved den, som jeg måske ikke selv var klar over, hvor mange ikke ved, det er, at den er super let at have, så man kan bruge den som traditionel trommemaskine. Der sidder en bagplade på, som man bare skruer af, og så på det nederste print her er der faktisk trigger inputs til samtlige lyde. Der er ground for enden, og så er der trigger points til resten. Så man skal stort set ikke vide noget om det her. Bare plukke det til et eller andet, der kan sende noget CV, gate afsted, eller trigger. Og så har man, så har man sådan set adgang til alle lydene i den. Nu kommer der lige et lille sus, indtil den er klar. Jeg har så bare sat noget på de 8 lyder, jeg har sat den til en Beatstep Pro, men altså, så har man sådan set adgang til det hele. Ja, der er en, der hopper af, min ledning og ligger og roder lidt rundt på bordet nu, men det synes jeg er super sjovt. De går overraskende billigt nogle gange, dem her. Og ja, så har man den helt fede gamle analog lyd. De fylder godt nok lidt, men altså let at hack. Man kan også gate triggerniveauet. Højden af det vil afgøre, hvor højt den spiller. Så hvis man kan få sendt nogle mindre triggersignaler afsted, det kan Beatstep ikke, den sætter det samme niveau uanset. Så kan du faktisk styre, hvor kraftigt den spiller. Jeg sætter måske nogle portmeter i, så jeg i hvert fald kan styre level af de forskellige instrumenter bagpå, men det kunne også være fedt at have et eller andet, hvor man kunne få den til at trigge kraftigere og sværere, men det er sikkert også til at løse. Men det var egentlig bare et tip. Super fed maskine, og helt andre muligheder, når man har så let ved at få fat i de forskellige output på den. Så det var bare et tip herfra. Hej!